Ja, en lille update her. Det er de, altså det er dem, jeg har haft hele tiden, de to små, Stenotheus odoratus, og her har jeg så fået en lidt større udgave. Prøv at se linjen og løbe igennem ved øjet. Futte her, som vi kalder ham her, han er, jeg ved simpelthen ikke, hvad der er galt med ham, men jeg har simpelthen haft ham hjemme en gang, og så blev jeg lidt nervøs, fordi han fik simpelthen sådan nogle flip, og han styrtede rundt og har problemer med at få dem til at spise, hvor de andre de kommer med det samme, når der er noget foder. Så jeg tror, han er gået sådan lidt under nogle forhold, hvor han simpelthen er blevet forsømt på en eller anden måde. Altså han er måske ikke kommet til foder, eller jeg ved det ikke, men den er, jeg har simpelthen tænkt mig at gøre et eller andet ved det her, fordi jeg synes simpelthen, det er så synd. Så jeg tog med hjem igen. Jeg købte den simpelthen en gang til. Jeg havde godt nok fået pengene tilbage for den, for jeg troede simpelthen, jeg var ved at stå af. Så, men jeg kunne simpelthen ikke lade være med at tage den med. Jeg var nødt til at prøve at gøre et eller andet. Så nu har jeg simpelthen fået dem til at spise. Jeg bruger sådan en pincet, og så tager jeg foder ned til ham, og så på den måde får jeg ham til at spise lidt. Ellers så får han ingenting overhovedet. De andre de er der simpelthen med det samme og tager det hele. Og han fatter åbenbart ikke, når der ligger noget mad. Altså det er det, der bekymrer lidt. Han er nærmest er sådan helt ligesom en slap karklud. Men nu er han begyndt at bevæge sig. Han er blevet lidt mere aktiv. Så selvom han er stadig enormt dårlig til, og så har han i dag fået spist rimelig okay, synes jeg. Altså det er jo, mit ønske er selvfølgelig, at han bliver en lille kvik turtle, der moss-turtle, der sådan suser rundt og spiser, ligesom de andre gør. Jeg har prøvet at rense hans skjold. Det ser sådan lidt miserabelt ud, som man kan se. Og jeg prøver at densificere de der. Og der er garanteret en anden forklaring på det, så ja, jeg håber da, at jeg håber, at han kommer over det her. Altså, jeg håber, at jeg får styr på ham, og at han, kan man sige, bliver fit for fight igen, sådan for alvor. Fordi jeg er egentlig rigtig glad for ham. Så man kan se, at han er en lille smule større. Og nu går han til væk. Nu gider han ikke at filmes mere. Her er de andre, som, altså, de er simpelthen fuldstændig i gang i den. Fodret ligger tilbage her. Man kan se, ligger herinde. Det er det der turtle food, som indeholder en hel masse forskellige sager, og skulle også indeholde vitaminer. Jeg har sat små rejer herned, sådan nogle algerejer. Altså det er faktisk, jeg tror, de kalder dem amano-rejer. Og dem har jeg herovre fra i mit lille ekstra akvarie herovre. Der går en del af dem. Og de er delt lidt op på den måde, jeg har sendt lidt herover, og så har jeg taget lidt herover. De lever stadig herinde, og der er så bare så få, som man ser dem egentlig ret sjældent. Ja, men det bliver spændende at se, om jeg kan få vores nye futte, som vi kalder ham, på højkant igen. Det bliver ret interessant. Altså man kunne godt tænke sig i sådan nogle tilfælde, at man havde meget mere styr på symptomer på sådan nogle skildpadder, eller moss turtles. Jeg synes, det er jo ufatteligt svært at gennemskue, hvad de fejler. Altså, det eneste, man kan gøre, det er jo, at man kan prøve at give dem nogle gode forhold og få fodret dem, altså varieret. Og så på den måde håber, at de får, skal man sige, et godt immunforsvar og store trives. Så jeg håber selvfølgelig, at folk får gang i ham. Det er lidt træls, hvis det skal gå galt med ham. Det er lidt svært at få, i det område, hvor jeg bor, er det faktisk temmelig svært at finde de her små moss turtles. Det er ikke bare noget, der sådan kommer til salg hver dag i dyrehandlerne. Altså det kan da godt være, det er sådan andre steder, men ja,
Altså, nu må vi se. Altså, ikke fordi jeg tænker mig at overbefolke det. Jeg har ikke tænkt mig at finde, hvad skal jeg sige, nogle altså, jeg er glad for dem, jeg har. Det er ikke sådan, at altså, den størrelse akvaterrarie, jeg har her, det er jo faktisk et... Altså, der kan ikke være ret mange dyr i et par stykker, og så er det det. Men altså, derfor kan man jo godt måske prøve forskellige arter. Altså, så kan man jo... man kan prøve at se, hvordan... Altså, jeg har ikke låst mig fast på, at det skal være dem her. Det kan sagtens blive noget andet også, men jeg synes, de er sjove, dem her. Det er nogle små, ivrige fyre, og de er... Vi har talt lidt om det før, om altså, de er jo ikke super svømmere, men de er hurtige. Og de skal have sådan, at de kan kravle lidt op. Det er der ingen tvivl om. Det største problem, synes jeg, det er det der med, at de kan sætte sig fast. Jeg synes simpelthen, spørgsmålet, hvor meget man skal rydde væk for, at det ikke sker. Altså den her rod her, kan de sagtens komme til at sætte fast i. De kommer også ud med hovedet en gang imellem nogle steder, hvor de ikke kan komme igen. Så, men de fatter der et eller andet sted alligevel, at så må de gå tilbage igen og så ud en anden vej. Jeg har ikke tænkt mig at flytte det. Altså det er jo en del af det der med, at de kan blive væk i det her. Og det er det, jeg synes, der er så fedt ved det også. Det er, at de kan forsvinde væk. Altså man kan faktisk komme herhen, og så kan man slet ikke se, hvor de er henne. Og man kan sådan kigge lidt efter forhovedet og finde ud af, hvor de gemmer sig. Og så synes jeg egentlig, at så er det opfyldt. Altså det der med, at hvad skal man sige, man har et forsøg at lave sådan en lille biotop til dem, hvor at de kan trække sig tilbage og være skjult et stykke tid. Og så kommer de selv frem, når de er sultne. Det må ligesom være ideen med at lave sådan noget som det her. Så... Ja, men det var en lille update fra vores lille nye her, og jeg håber, at vi får styr på ham. Nu skal han bare have noget fred og ro. Han er som sagt begyndt at spise, og jeg håber, at på den længere bane, at vi kan få sådan en rigtig sund lille turtle ud af ham. Ja, hej med jer.